skulle til. Hos Olofsket, ja, ja, her kommer det. Det kan så let forklares, siger Gunn Hassan. Skønne Rosalinde. Lidt komisk, herr Marquis, er det. Jeg har et lille fugle, bor med lille fugle i. Kredsen, hvor de hører til, der spilles et helt andet spil. Først et kys, så se nu, så se nu. Værsgo, undskyld, alt forladt. Lykke den, som har lært, kun at tro på ingenting. Den ædleste var Heverbøm, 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 svarer deres champagne, champagne. Den ædleste var Heverbøm, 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 svarer deres champagne, champagne. De kender disse skønne Strauss-melodier. Hele dette champagnebrusende væld af toner fra operetternes dronning, Flagermusen. Den mundre historie om Dr. Falke, der hævner sig, fordi hans venner efter et karneval efterlader ham i en park, er blevet til den hidtil største danske operetfilm. Og så måtte han gå gennem hele byen til nar og grin som flagermus. Til latter blev jeg dengang. Men jeg besvor at give ham alt igen. Hvad kalder de spøjen? Flagermusens hævn. Åh, stakkels flagermus. Flagermus og flagermus, hvad laver de på synd og knus? Den arme mand, den arme mand. Flagermusen er et strålende opbud af skønne kvinder og charmerende mænd. Og i hovedrollerne, de populæreste lystspilkræfter. Gabriel von Eisenstein, Paul Reichardt, hans hustru Rosalinde, Lili Broberg, husarofficeren Alfred, Dario Campe Otto, Rosalindes kammerpige Adele, Gita Nørby, juristen Dr. Falke, Holger Juhl Hansen, den russiske prins Orlovski, Grete Mogensen, fængselsdirektør Frank, Karl Stegger, Adels søster Ida, Birgit Sadolin, den gemytlige betjent Fosch, Paul Hagen og Ove Sprogø som advokat Blind. Jeg skal ud og finde en dame. Da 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 ja, da da dame, dame. Dame, ja, ja. De kan gå ind på mit kontor så længe. Ja, så går jeg ind og små fie, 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 fie. Adele, der er ikke noget håndtag. Vi er lukket ind. Ja, det er det, de kalder fængselsetikette. Hold masken, kære fru. De må ikke afsløre dem. Hende vil jeg gerne i krig med. Krig. Erobre. Men hun har kun mig, min gamle tante. Tænk, tænk, hvis det nu er noget alvorligt. Tænk, hvis jeg aldrig ser hende mere i levende live. Du glemmer min mand, og jeg ret. La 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 la, nu mig forklare. Klar, værsgo, men ikke to. Bare mig for mere vores. Sig en ved vigtig mos. Høj, ikke synge, Eisenstein. Det er modreglementet. Fordi jeg har superet med damen der i går. Det synes jeg var korrekt, for det var temmelig frækt. Herr Eisenstein. Jeg vil gerne tale med herr Eisenstein. Herr Eisenstein, det kan man ikke lade sig gøre. Det strider mod reglementet. Har nogen, der holder os for nar? Ja, du skal i hvert fald ikke holde mig for nar. Her jeg lader vores gamle tante ligge for døden og lånt eller hugge en kjole og ulede mig ud. Og her er jeg og bliver. Vil det sige, at jeg har kysset et tyne på hånden? Også på hånden, herr Chevalier. Så mødes vi. Glæd dem til Flagermusen. Den store danske operettefilm. Flagermusen kommer her i teatret.